er vi igen. Og ja, også i sidste episode, og der nåede jeg ikke at sige farvel rigtigt. Men gør det vel noget? Det håber jeg ikke. At det ikke gør. Sådan der. Så. Det ligner en donut. Vi ses. Jeg skal lige. Så er vi igen her. Og ja. Undskyld med luften, hvis der ikke hører det. Der er lidt problemer med det. Men gør det noget? Min finger. Nej. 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 Det bliver helt lyst bagefter. Prøv at se. Lyst. En flagstang, som der er meget vand. Og så en sky, der står lige der skal til sky, der skal til at regne. Og ja, her har vi altså bare indgangen til biler. Her, altså ned ad denne gang, her har vi indgangen til biler. Og fine træer. Der. Og der er allerede 1 minut gået. Wow, det går hurtigt. Men ja, så går tiden. Og jeg render ind i haven. Vi ses, når der er inde. Eller faktisk henne i legehuset. Vi ses, når der er, vi er derhenne. Hej! Og ups, jeg glemte at vise en blommetræ. Den får I lige se nu. Vi ses, når der er derhenne. Og der kommer Schipper. Nej, ikke derovre. Ja. Vi ses, når der er derhenne. Hej! Så vi har igen det her. Vi tager det her. Det er så en blommetræ. Det her er så vores køkkenhave. I kan lige få se den. Så ja, her er der også ved at komme græs og det. Ja. Hvad er det blomster? Hvor er lige lægge mig ned? Så. Kan I se det der? Dem der ligner nogen. Kan I se dem? Nå, jeg skulle lige hurtigt råbe af Schipper, fordi hun gjorde noget, hun ikke må. Og lige nu, der spiser ud med græs. God pointe. Og når jeg om 1 minut, der slutter videoen. Men I kan lige hurtigt få at se sådan nogle fine blomster her. Sådan der. I næste episode, jeg tror jeg vidste, at vi skal ind og se kyllingerne. Tror jeg. Det ved jeg ikke. Så prøver vi lige at plante den her. Ja. Så det ligger bare ned. Kan I se? Kan I se? Kan I se? Appelsin. Men nu skal vi til at stoppe. Hej. Vi slutter lige af med Schipper. Okay, næste episode, der starter vi lige med at vise køkkenhaven. Og så vender jeg lige kameraet rundt. Hej, og husk at give det en